sige. Der kommer en ned, når de bevæger deres slag, og de har jo ikke noget på negativ, yeah. Som jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, for de er så nede med min stil, og når de er færdige med min live show og et par 100 kalorier, så det godt at vi er newbies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk bliver langt, når jeg kommer ind ad døren. Hvad der med dem kan de ikke store chicks, så må de hellere lade dem nogle tricks. Så det er så meget, jeg giver så meget af mig selv for siden, og hatten den er flået af for længe siden. Jeg sidder i en bil og ride, i en landet er så ned med mig, og nogle gange tænker jeg, kan jeg stadig komme op i gear? Er det mon det der? Men så hører jeg folk der siger, siger, brug for en hendo. Siger, vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. Siger, brug for en anden plan. Siger, fandt en værste plan. Og vi kigger på den og sagde, okay, det er ikke noget ting, der markerer endnu en. Så blærer, så de fleste i landet kan være vores værd. De siger helt ærligt ting, helt ærligt nik. Hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. No, så er vi stadig på farten, og vi stadig den de andre ikke må lege med som Larsen. Nogen kan de nikker til, og andre tænker fuck dem. Men pigerne fortæller mig, jeg har der en Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1, ligesom Mucci. De gjorde det umuligt, og jeg blev ved og holder hele klubben ud efter lukketid. Og jeg tipsy, men ikke fuld, så put lidt mere Grey Goose i min Red Bull. For vi så succesfulde, og fik jeg tilføjet, at jeg ung og single. Jeg siger de fleste clubs, det er meget så meget love. Hvorfor tænker jeg så, kan jeg stadig komme op i gear? Er det mon det der? Men så hører jeg, hvad folket siger, de siger til os, de har brug for en video. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage nu. De siger til os, de har brug for en anden plan. De siger til os, de vil have en værste plan. Og vi kigger på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem her, og her er endnu en. Her er endnu en. Her er endnu en. Her er endnu en. Jeg til de cool kids, slet der bowling. Her er endnu en. Det er ikke noget problem. Her er endnu en. Til de booty, og til de smukke ben, og til de smukke ben, og til de smukke ben. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der er, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden plan. De siger til os, de vil have lidt rest tilbage. Og vi kigger på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Hey, good. This gun. This gun.